Så er vi i Roskilde Lufthavn, hvor vi flyver til Pristina i Kosovo, klar til Europa fra Brøndby. Hvordan er SM-slut i Pristina? Mobiltelefoner og anden elektronisk udstyr skal nu sættes til flight mode. Så elektroniske kanaler som iWatch og webakkerbindet skal være blokeret i håndbagagen. Hvis deres elektroniske udstyr skulle blive beskilt. Velkommen til Pristina. Velkommen til Pristina. Her klokken 12.07. First impressions af Pristina. Er lufthavnen? Det er varmt. Det er rigtig varmt. Det bliver en varm kamp for drengene i morgen. De regner med et par 30 grader, når der er kick-off klokken 17, så det er lidt noget andet end derhjemme. Så du har taget de store jeans på? Ja, jeg er ægte dansker, jeg har også en sweater. Jeg har også en sweater i tasken, selvfølgelig. Så nu på vej til? Vores hotel, hvor vi lige bare tjekker ind, smider vores ting. Og så skal vi sådan set ud mod stadion, som ligger cirka en time fra Pristina, hvor vi skal til pressemøde. Jeg tror bare, det er os, der kommer og skal lave nogle interviews inden kampen. Og ja, så skal vi tilbage og klippe det hele sammen, og så skal vi have noget med. Så det er planen for onsdag. Let's go. Pressemøde, træning. Ja, det er det. Så vi går rundt og kigger lidt på det der stadion der. Ja. Se hvad det er. På stedet. Det er en times kørsel her fra Pristina, men vi bor i Pristina, fordi det er en meget lille by, hvor der ikke rigtig er noget. Ja, der hvor kampen spilles er. Så nu kører vi lige en time til stadion. Vores allerførste blik af banen og stadion her. Ja. Hvad tænker du? Altså det ser sådan set fint nok ud derinde. Omgivelserne er lidt specielle. Der ligger et bilværk og en barber. Nå, det ser jeg. Frisør. Hvad er det vigtigste for dig i morgen, den her kamp mod Lappi? Jamen det vigtigste det er, at vi får set selvfølgelig, at vi har mange spillere, der er klar til at bidrage, og at vi kommer godt og fornuftigt videre, og så skal vi selvfølgelig vinde kampen, så vi ikke scorer nogle point til dansk fodbold. Så hvor mange rotationer forventer du? Ja, du har ikke givet startopstillingen, men... Nej, men en del. Ja. En hel del. Er det en god mulighed for jer for at give minutter til... Ja, det synes jeg, det er. Det er en god mulighed for... Og nogle gange så låser man sig fast i, at noget er det rigtige, og så er det en god mulighed for at få set nogle andre ting. Frederik Alves, du starter inden for Brøndby i morgen mod Lappi efter så lang tid ude. Hvad betyder det for dig at få comeback i morgen? Jamen, det har jeg været længe ventet, så det betyder da meget for mig. Det betyder meget for mig at kunne spille fodbold igen, så ja, det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Hvad,
altså, hvad skal du bruge den kamp til i morgen? Jeg skal jo bruge den til at banke noget rust af, og nu har jeg ikke spillet kamp i år. Hvis man kan tælle en træningskamp med nede i Portugal. Så jeg skal jo ind og prøve at finde mig selv igen og mine holdkammerater. Claus Billehøj, vi sidder i Pristina i Kosovo, og om ganske få timer skal Brøndby spille mod KF Lavi. Du er fanrepræsentant i bestyrelsen, du er selvfølgelig med her. Prøv lige at sætte lidt ord på, hvad det er for en oplevelse at være sådan et sted som her med Brøndby. Ja, tak for muligheden. Det er jo, for det første synes jeg, det er spændende at være i Kosovo i Pristina. Det er ikke et sted, jeg har været før, og nok heller ikke kommer igen, så det var en sjov oplevelse at se det. Og så kan man sige, at rejse med Brøndby åbner jo også en masse muligheder for en masse relationer, men også nogle steder, man ikke normalt kommer hen. Og jeg har rejst ned sammen med min kone, og min søn er her selv, og så med bestyrelsesflyet, eller hvad man kan sige. Og der er jo så spillere med, der de lander så og tager direkte ud i den sportslige afdeling. Og så ellers er vi klubbens ledelse og nogle ansatte, og så en masse sponsorer, partnere, og så en masse frivillige, som er med. Det er jo sådan, at der altid er frivillige med, når Brøndby rejser i Europa, og det er jo sjovt at være med. Så det er jo egentlig sådan hele vejen rundt. Der er fans, der er dem, der er frivillige i ungdomsafdelingen for små drenge og piger, og der er sponsorer, som har været med i over 30 år og sponsoreret Brøndby i rigtig mange år, og så sådan nogen som mig. Så det er sådan en sjov blanding af det hele i Brøndby, og det er en stor oplevelse, synes jeg. Hvad synes du, det siger om Brøndbys banekultur, den her europakultur, vi jo også har, at vi alligevel kommer, hvad er det, 150 ja. til en tur som den her? Ja. Jamen, jeg synes jo, det vidner om, at der er en tradition og en europakultur, og at folk jo planlægger sommerferie og sådan noget efter det. Og der er både de aktive, og så er der ligesom dem, der er med Brøndby Supports, og så er det dem, der bare kommer i mindre grupper og selv har fundet vej herned. Og det er jo som led i sådan en tradition, der er, og jeg synes, når man snakker med folk, så kan man jo høre, at folk de planlægger sommerferie og sparer op, og hvad vil jeg til, det kan passe. Nu må vi jo håbe, at den her Europa-kampagne så får lov til at vare ret lang tid ind i efteråret, og vi kommer videre til, nu hedder det ikke gruppespil, men liga-fasen, tror jeg det hedder, men at vi får lov til det, så alle kan få den oplevelse, og både inden og frivillige kan komme med på nogle fede ture og andet. Så er vi ankommet til stadion her, det lille stadion, vi var her også i går og filmede lidt træning, men nu er det kampdag endelig, og lige om lidt så sætter jeg mig op på pressepladserne heroppe, og Adam render ud og tager nogle billeder og laver lidt video. Vi skal have stemningsvideo, og vi skal tage billeder, som vi plejer. Og kamp starter allerede kl. 17 i dag, hvilket betyder, at det kommer til at være lidt varmt for spillerne, men det er fordi, der er ikke noget stadionlys her. Så bliver man nødt til at spille lidt tidligere, men så er det så også lidt varmere. Det er 30-35 grader hernede, så med en banesol, så bliver det en varm omgang for spillerne. Men vi skal have en sejr med, så starter arbejdet. Lappi, og direkte efter kampen, så var det ud i busserne og direkte til lufthavnen. Relativt lang køretur på en times tid. Så ud og tjekke ind i lufthavnen, og nu sidder vi i flyet. Vi har boardet til tiden. Det er jo altid dejligt. Så lige om lidt så flyver vi. Spillerne er også med det her fly. Så flyver vi til Roskilde Lufthavn, og så er det hjem derfra. Og spillernes vedkommende garanteret op og træne lidt i morgen. Men det var lidt
halvtam fodboldkamp i dag, men, men det har været en mega fed tur sådan generelt set. Hyggeligt med masser af Brøndby-fans og totalt. Den dominans, der ikke var på banen, den var der i hvert fald på, på tribunerne.